Schnell weg, stopp. Ja. Thank you.
Mislim što što u Švec, a mi... Ne, ona da je kukura, ne. Da mi sve je dobro, ne. Ja, det var det. Det er sådan. Begyndte at sammenligne, det er måske farligt. Hvis ovenkøb kan komme udenpå, så er det jo slet ikke så ringe. Nej. Hvad giver den svage termik derhenne? 4,5. Okay. Er det ikke så stærkt? Det er ikke så stærkt. Den går heller ikke så højt op. Nå, vi skal jo ikke overdrive en god tur. Det er andet vendepunkt. Jamen, det er der faktisk. Det er der udmærket. Vi havde bare ikke password til det. Jamen, var det ikke det, du sagde i går? Var det ikke sat og ikke overfint, det havde du ikke tid til? Nå, okay. Det er derfor, han flyver X-mas, han har brugt X-mas hele dagen. Nå, okay, er det et godt argument for ikke at gøre det? Det er ikke sjovt. Ja, men det gjorde høj feber og besvær og bøvl og alt sådan noget. Ja.
du købt. I lige måde. Ole, hvad laver du? Jeg synes, du løber højt en overgang. Man skal lige ud og udforske lidt, ikke? Ja, ja. Jeg laver også lige en omstart. Ja, man skulle have gået tilbage og taget det højere op, fordi det er sådan en anden punkt. Jeg drejer til højre, nu bliver jeg lige en løg nok med. Du går en omvej, ja. Jeg går over og drejer til højre her, så kører bare direkte ud af, så håber du får en boble på et eller andet tidspunkt. Ja. Udnytter lige lidt den ridge her henad. Der er med igen, de reducerer synk. Ja, ja.
høj end der over bagved? Ja, jeg har set den. Det er for langt væk. Ja. Tror jeg. Der er ikke andet end 17 tilbage. Nej. Det ser også fristende ud efterhånden. Vi er tæt på vandpunkt. Ja, ja. Det gør han. Selvom det havde været fint lige at komme ind og vende, og så tage den. Ja. Ja, den er noget før. Den ligger den 10 km før. Ja. Ja, det gør han. Og man blæser noget baglæns. Ja.
til det hele. Ja, tak. Lige den lange fly her, Chris, så får du lige den anden. Lige to her. Ja. Den er bedre hen lidt over der, hvor du er. Så mod vest. Ja. Jeg kan dårligt få det til at gå op her. Men der er nok kommet for langt med. Jo. Bare gået hen til dig med det samme. Det ser ikke nemt ud, det der ting. Nej. Det er noget, hvis man er ude andet. Det er et crash. Ja.
ikke, at den når nogle skyer her fra foran, ikke? Nej. Ja, det stiger derhen af, hvor du kommer nu.
nu er du der. Jeg stasser på nogle af de her flotte skyer ude over land. Ja, det kan du roligt gøre, Claus. De dør foran mig. Ja, det må Tim sande. Går det, Chris? Ah, ikke så godt. Du er ikke død endnu, kan jeg høre. Nej. Jeg er på vej ud til anden vendepunkt. Bare der 9 km, men jeg er ikke inde i 1500. Ja. Jeg bruger meget tid på at ligge og finde noget. Ja, nu er jeg fløjt inden to, der ikke gav noget. Ja. Det er en Claus. Ja, der er der i hvert fald et par meter, tror jeg. Thank you.
Ja, tillykke. Og tak. Med længere tid mellem anden og tredje end mellem start og andet. Så jeg synes det er til at sige alle sammen. Ja.
Hvordan går det? Det går. Jeg er langt nede. Ja. Ja. Det er meget lang tid at komme op, synes jeg. Nu er der fået en tromme i dag. Super. Nu driver du den rigtige vej også. Ja, jeg ligger lidt nord for linjen. Okay. Kan du få din til at give, Claus? Ja, den kan jo også et par meter på kanten. Nu prøver jeg en, der ser lidt mere markeret ud lidt længere frem. Nu får vi se. Det kom ud 1600. Ja, okay. Du ligger så dårligt der, hvor du ligger. Nej, men jeg skal lige ind og se, om jeg kan fat på noget rigtig forstærket her. Så må jeg prøve den, du har kigget på. Jeg skulle gerne have den lidt før, og så går jeg om til den anden.
Jeg kan da være, at man skulle prøve ind i bjergene. Nu er jeg alligevel så langt hen. Der er bare ikke rigtig nogen skyer herinde, hvor jeg er. Den der kant, du kommer ind til nu, den må jo være nogenlunde natten, ikke? Hvad med Ole? Hvad laver du, Ole? Jeg vil lige snus til grænsehallen. Der er en frygtelig tid at komme op med. Ligger du bag Claus? Nej, jeg ligger lige ved vendepunkt. Hvad for et vendepunkt? Fire. Hold op. Ej, nummer to, Claus. Eller... Jamen, det er ude i det åbne landskab, ikke? Eller er du frem med det næste igen? Nej, jeg er lige før 200 km. Men så er jeg så også i 2700 meter. Hold op. Ja, det var helt der skrave på jorden, så fik jeg sådan to, godt 2,3 af det, så jeg tager den sgu helt op. Tror du kunne blive glad for? Tror det ikke så dårligt derude. Derude du kører, det er ikke så dårligt. Hvor jeg kører? Ja, jeg tror faktisk, at den kant derude, det burde være okay. Ja, jeg ligger 1100 meter og humper afsted. Jeg ligger i 13. Og græntræerne er tæt på. Ja.
Altså det der med, den hedder Fast et eller andet, det synes jeg ikke rigtig lige, jeg har set endnu. Ja, ja. Jeg selv med en 27, vil det være halvsvært. Ja. Fordi de der skyer der, de giver altså ikke sådan vildt meget, alle sammen i hvert fald. Men Janke har fart på, kan jeg se. Og så er jeg fløjen langsom. Ja, han så var 10 km før mig der, da jeg startede deromkring. Okay. Han er halvvejs nede i fjerde. Thank you.
kunne komme fint op igen, ikke? Jamen, det holdt også hårdt. Det gjorde mit sgu også. Men der er ikke kommet. Det gør lige et par kilometer fra træet. Okay, ej, det var fint. Ej, det er sgu ikke fint frisk. Hvorfor er det? Nå, det ved jeg ikke rigtigt. Jeg ligger sydsydøst for træet. Der er lidt problemer. Ja, der kommer Ole også. Okay.
Ah, nu kan jeg se dig. Ja. Den er lidt af Janke, han kommer bagfra der for at få fuld damp til synligheden. Ja, han er 1500 meter høje, det kan jeg se. Okay, ja. Tak. Du husker at komme højt op der, hva'? Ja, for en gang skyld. Jeg tager chancen at få dig lidt ud på kurs. Jeg tror, du havde vendt til lykke. Nej. Jeg var ved at... Tak. Jeg var ved at gå ud og lande. Og så fik jeg lige fat i en sky, men der lå lige på den sydlige side. Okay. Jeg kan se, Claus, han er stukket af. Han er sgu ikke særlig social, hva'? Jeg tror, du kan se mig, hvis du kigger ordentligt efter. Ja, vi har set dig.
jeg vil anbefale jer at prøve det her. Ja, jeg kan se, at du er skudt i vejret som raket, men jeg har ikke andet lige 1100 meter, så jeg håber, jeg får fat på skrænden. Den var god helt udefra. Ja, okay. Næsten ikke engang udnytte. Jeg kan godt tage lidt af den, Ja, vi er nødt til lige at køre lidt ud på kanten herude. Jeg kan lige gå ind hjemme der. Træerne ligger på højt, men jeg skal lige have en tur til rundt her. Ja.
det er sgu ikke længere. Det var sygt. Hvad så skete der, Chris? For lavt. Det er den korte version. Okay. Ja, absolut ikke. Der er 90 km tilbage. Nej, 80. Og 3.000 manglende højdemeter. Du ikke havde vand med? Nej, vi har simpelthen siden 4 vendepunkter, så til nu, der er der intet luft været. Man bare ligger der kørt på kant og kant og kant, uden at få noget. Og nu får jeg et stort træ lige i hovedet her om split sekund. Hvis jeg nu har haft 200 meter mere, så kunne jeg jo have fløjet hjem til vores startflyveplads. Og så... Må du ligge der på bløde ude i skoven? Ja, men så hvis jeg nu kunne lande der, så kunne jeg jo tage en start mere. Men det kan man vist ikke. Nej, det kan jeg ikke, når der er taget vende på. Nå, men jeg kunne bare tage slæb mere. Nå ja, nej, altså ikke. Nej, det var svært. I hvert fald for mig. Jeg vil sige tak for dig. Ja, lige måde. Ja, lige måde. Ja, vi snakkes nu. Hej. Ja, hej. Samme vej med tur. Hvad siger du, Claus? Jeg siger, kører du tilbage igen samme vej, det gør du så? Ja, jeg prøver at tage den ryt, som du tog. Ja, den anden giver sådan set også derhen af. Nu er jeg i 21 igen. Ja, okay.
sukker, så er ikke. Nej. Skal jeg lige op. Ja, det kunne godt være en gæl lidt fra bunden også, jo, så man bliver glad. På at komme ind og køre på alle de der flotte tænder derinde af dem.
så røg jeg. Ja, du har sønt, så ja, men det gør ikke så meget. Så I må have en fortsat god flyvetur. Skal Ole og jeg kæmpe her alene? Ej, så I har Janke og Janke. Men er så godt, når I kommer hjem? Ja, lige måde. Ah, det er jo givet også nej, synes jeg, det er for langsomt lige her. Ja, vi 2000, der går det meget godt. Ja, men jeg skal komme så højt op med det. Det er noget møg hernede. Thank you.
ser dig, Finn. Nå, okay, det var da heldigt. Hvis du kan få den ud af maskineriet, så. Så det er en god opgave. Connection lost. Connected. Ja, selv tak. Ja, i lige måde, Finn.